Nu er der Ash-Jack. Jeg er Heine. Og det er Pip-Hans. Sådan. Jo. Jeg tager ham her. Ash-Jack. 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 Gå nu væk med jer, hvor helvede. Ash-Jack. Kom, vi går videre. Ja. Nu går vi videre. Det var så første del af... Første del Ash-Jack. af anden lektion i Ash-Jack. Vi er lov at drille dem med computer. Drille dem. Ash-Jack. Martin. Okay. Ash-Jack. Kom så. Det er Ash-Jack. Hold op. Ash-Jack. Så lad nu være. Nu væk. Hvor du går væk. Ash-Jack. Vi vil lave prutvægtning. Ash-Jack. Det er lige perfekt. Ash-Jack. Ash-Jack. Nu går vi ned og driller Patrick. Ash-Jack. Ned og drille K.E. Ash-Jack. Hvad vil du gerne nu, var? Jeg vil tylle den her. Kan du godt det? Der er ikke mere. Men så tager jeg vand fra Gullerød, kan I se. Nej. Det er helt orange. Det er helt orange. Prøv at se. Helt orange. Ash-Jack. Nu brænder det K.E. Ash-Jack. En har K.E. Han kan lide det her. Det er jeg rigtig glad for. Stop. Det er ikke Ash-Jack. Fanden er det? K.E. han er glad nu. Men Ash-Jack. Han er rigtig glad nu. Rigtig glad nu. Er du glad for K.E.? Ash-Jack. Jeg var afklaret. Vis den her. Nej. Vis den. Okay. Vis den. Nu spiser K.E. Men den er lagt på jorden. Det er lagt på jorden. Den er lagt på jorden. Spiser det ikke. Nu vil Heine gerne tage kondom over hovedet. Ash-Jack. Ash-Jack. Må du se den her? Den ballon. Se hvor stor den er. 5 millioner kalorier. Ash-Jack. Nu vil jeg lige prøve at puste op med næsen. Ash-Jack. Ash-Jack. Prøv til at springe mig hjem. Ash-Jack. Hvor det lugter. Hvor det lugter. Hvad er det, der lugter sådan? Vi får 11, mand. Hvad er det, der lugter? Hvad fanden er det? Det lugter af banan. Banan eller karamel. Er det banan? Ej. Ash-Jack. Ash-Jack. I dag er vi taget i styrkerum. Fordi vi er meget stærke. Så nu er vi bare gået i gang. Hvem siger K.E.? Nu vil K.E. tage cirka, hvor må jeg på? 400 kilo. Jeg tror, jeg mindst. Der er 1,5 kilo. på. 1,5 kilo kan den tage bænkpres. Ash-Jack. Så kommer der, drenge. Ash-Jack. Nu er jeg ude at flyve.
Med rullinger igen. Ja, men hvad er det, mange af? Prøv at vente. Kom så, Pipans. Klar. Du tog 3 i går. Det skal du gang med slå i dag. Ja. Så er færdig til båden. 1, 2, 3. Nu. Hey! 1, 2, Ja, kom nu. Og så en 3. Kom nu. kom nu. Kom nu ikke. Gør på 3, ellers er det afstoppelse. Ja, nu er på det. 3, det er 4. Det er prøvet den sidste. Det er 4. Og det gør han ikke. Gør det ikke. Det kan jeg se, det kan. Det er afstoppelse. Det nu står for. Check. Så går den, om det ikke kan det, man lover. Check. Check. Nu vil vi tage en gang guld og snot. Det er sjovt. Og det er meget farligt. Så vi har taget cykelhjelm på. For ellers kan du gå sådan her. Hvis jeg ikke har haft cykelhjelm mod der, så er jeg ikke stået her. Og vi har en tekniker. En målmand fra FC Midtjylland til at stå. Morten. Det er sådan her. Nu er vi bare gå i gang. Farvel. Vi tager en gang guld og snot. Vi tager bil guld og snot. Jeg skal skyde på mål. Hvis du ikke rammer målet, så Det var også har dårligt. du noget. Jeg prøver nu. Det er afstoppelse. Ikke for hårdt. Nej. Jeg ramte ikke. Nu er min tur. Lige til rettet. Er du klar? Ja. Det er vores skivende dårlige bil. Dårligt ben. Det er det, og de træben. Det er træben. Ja. Træben, han skyder med nu. Træben. Ja, sjovt. Så, vi skyder. Hvor er der afstraffende? Kom, gå ind. Kom jeg fandme lave. Det er din tur. Nu skal Pippan skyde. Kom så, helt færdigt. Det er afstoppelse. Det er afstoppelse. De er dumme svin. Hvor man ikke tror, man får en fandme et øje. Så. Stop så. Ass Jack.